Ja, hvorfor skulle man kede sig, fordi det er jul? Gør ligesom jeg, gør julen mere cool. Spreder glimt af varme i en frostklar aftenstid. For jul i hjertet banker, når vi hjælper de udsatte unge og voksne. Julelupo, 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 giv mig noget julemagi. Kører landet rundt med julemagi. Lige fra København til Esbjerg, fra Skagen til Padborg. Julelupo, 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 giv mig noget julemagi. Julelupo, julemagi. Julelupo, en elsker at gøre en forskel.